god dag for mig, det er, når der kommer mange kunder i butikken, som jeg kan få til at prøve noget nyt, få til at opdage, at der er noget, som de ikke havde prøvet før, som de rent faktisk synes er fantastisk. Det meste bunder jo en utryghed og en angst for at røre ved noget, man ikke kender. Altså, jeg bruger meget tid på at fortælle, hvor enkelt det er. Og få sagt, at prøv at høre, du går hjem, hakker lidt løg, hakker lidt persille, putter lidt salt og peber på fisken, smider den i ovnen, som du har selvfølgelig varmet op i forvejen, og så et kvarter efter, så er der aftensmad. Og mere skal der ikke til. Og kan vi få tingene helt derned, hvor at det ikke er sværere end det, så selv i de familier, der er ved at bukke under i ulvetimen, fordi det hele bare ramler, de vil også begynde at spise fisk. Min mission er, at jeg vil have danskerne til at putte noget kvalitetsmad i munden. Ikke bare fisk, men alt. Jeg har en drøm om, at der kommer kvalitet i alle led i folks liv. At vi tænker kvalitet ind i vores hverdag. Fordi hvis vi har et godt og sundt forhold til vores mad, så tror jeg det også, det breder sig ud i resten af vores tilværelse. Så ja, det er min mission er simpelthen at få danskerne til at blive lykkeligere og sundere.